La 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 la. Stik nu i, kom så, kom nu. Ba ja la la. Ja, det er flot. Ba ja la la la. Ba la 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 la. Kom igen. Ba la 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 la. Ba la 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 la. Her kommer sangen om drømmen, den lyder sådan her. Lys til slukkes. Hvor ingen spørger med dig. Hvor alle siger ja. Yeah. Når nogen kalder, og vi drømmer. Vi drømmer om et sted, som er stort og smukt, som vi har blot gjort, det vi har brugt. Og en væv med fri fordi vi er sammen indeni. Bop, bop, bop. Bye, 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 bye. Der er sket under VKU bare de sidste par år. I har fået nogle tonen, der viser lidt om det danske militærs forbrug af dødbringende våben. De brugte 6,5 millioner patroner til håndvåben. 65% mere end i 2005. De brugte 8 patroner til let maskingevær. 69% mere end i 2005. 1,5 millioner patroner. 88% flere end i 2005. 4.600 kanonkugler. En vækst på 64%. Mortergranater. I ved de granater, der flyver i en høj bue og rammer, håber man. Håber man, hvor du kan bruge krig. Krig, det kaldes højintensive operationer. Vi skal købe nye fly til erstatning for F-16. Hvilken type eller hvilket antal, der skal købes. Men det bliver med garanti et bombefly som Joint Strike Fighter. Sommer, allerede her først, hvilket fly Danmark skal anskaffe sig for et eller andet mega stort milliardbeløb dansk i kasse med bankpakkerne. Et beløb svarende til bankpakkerne, så vil man samtidig lægge an til en krigspolitik. At der kommer en ordentlig demokratisk debat, så bliver der lagt fast, hvad det er, at vi skal satse på, at militæret Isenkram, i stedet for at købe ting, hvad for at bruge ting, der kan bruges til at hjælpe folk, der er i nød. Bankerne! Hvorfor? Fordi bankerne skulle have mere penge! Staten! Vi tager i SU'en! Vi tager lige nøjagtigt lige så meget, som det koster hver år at føre krig i Afghanistan! Hvorfor? Because they tried the rocky road. Because they tried the rocky road. To the beat, we lie down on the rhythm. Militant soldier, not the thing we isn't giving up. When it's almost ready, we love you, we give you the opportunity. Ret til at bo i vores hjem uden frygt for bomberegn. Og mindst af alt, herfor skal vi alle sige i fællesskab. Thank you.
Jamen, her er der. Her er der.